Vores historie begynder for 5.000 år siden hos den gule kejser Huangdi. Det var Huangdis smukke kone og prinsesse, som ifølge legenden en morgen sad under det store morbærtræ i paladsets park. Her drak hun hver morgen sin te. En morgen skete der noget, som ikke plejer at ske. I morbærtræet hang der nemlig pupper fra silkesommerfuglen. En puppe faldt ned i prinsessens te. Noget forundret forsøgte prinsessen at tage puppen op af den varme te. Men i stedet for en puppe trak hun nu de fineste og smukkeste tråde op af teen. Det var silketråde, og efter sigende var det prinsessen, som derefter lærte kvinder i Kina at opdrætte silkelarver. Hun lærte dem, hvordan de kunne væve stof af de kostbare tråde. Stoffet var silke, og silken blev hurtigt eftertragtet og en værdifuld handelsvare. Så værdifuld, at et mageløst rutenet fra Kina til Europa blev bygget på silkens værdi og betydning.